Ja, goddag og velkommen til det webinar omkring SAP Nearline for SAP BW. Det er et webinar, der kommer til at vare i en halv time. Jeg vil præsentere konceptet bag SAP Nearline og vise nogle konkrete anvendelser af det. Og det vil tage cirka 25 minutter at gå igennem selve præsentationen, og efter det vil der være mulighed for at stille spørgsmål via chat til mig, eller eventuelt kan I vende tilbage til mig på min mailadresse, som fremgår af denne slide her. Mit navn det er Jens Andersen, og jeg arbejder som rådgiver vedrørende SAP hos Adepto. Adepto er nu Europas største business intelligence hus, og vi fokuserer meget på SAP som produktleverandør vedrørende business intelligence. Som sagt, emnet for i dag det er SAP Nearline til SAP BW. Agendaen for i dag ser således ud. Jeg vil starte med en kort introduktion til, hvorfor er der et helt taget behov for at snakke Nearline, og det er introduceret på Data Information Lifecycle Management. Så vil jeg give en generel introduktion til SAP-funktionaliteten, der har været til Nearline, som er funktionalitet, der er indlejret i BW automatisk. Så vil jeg fortælle om et af de medier, som kan bruges i forbindelse med Nearline, og det hedder Informatica, ILM, Nearline og BW. Og så bagefter vil jeg tage et konkret eksempel på en implementering og vise, hvorfor en effekt der er kommet ud af at bruge SAP Nearline. Årsagen til det hele taget at snakke om Nearline interface, og det vil sige ikke have dataene online, er at mængden af data er stærkt voksende. Det gælder både transaktionsdata, det gælder stamdata, og det gælder stort set alt. Det andet det er, at den detaljerigdom, som vi har vedrørende vores data, bliver større og større. For eksempel opsamling af API, oplysninger omkring lagerbevægelser og tilsvarende gør, at vi får en meget detaljeret viden omkring de forskellige bevægelser, der er i vores forretning. Den tredje trend, der er i øjeblikket, det er en større grad af selvbetjening for vores slutbrugere, som stiller større krav til, at de selv er i stand til at blande deres egne data med virksomhedens data, der ligger i ETL-systemet eller decimalsystemet, således at de kan lave ad hoc-analyser. Ikke mindst så er der en hel del eksterne krav, og vi laver for nogle brancher, du er i, hvis man er for bankbranchen, SAP2-krav, solvency-krav, SOX-krav osv., som stiller krav til opbevaring af data på et meget detaljeret niveau, og også over en lang historik. Og nu kunne man jo så overveje bare at begynde at slette sine data. Det vil jo give den ulempe, at man aldrig helt ved præcis, hvad det er, man har brug for på et tidspunkt, og hvis man har slettet den, eller haft det rigtigt arkiv, så skal det stages igen i EDB, og det tager tid. Derfor vil vi flest gerne beholde deres data. Det her stiller så store krav til nok jer, som er ansvarlige for intelligence-systemer og database for at møde jeres service level agreements. Og det man så kunne overveje at gøre, det var jeg jo enten at høre en konsulent som mig, som så sidder hos jer konstant og optimerer systemet, købe ekstra hardware, eller begynde at trække dataene væk fra vores database. Fordi alternativet er, at I kommer til at gå på kompromis med de analytiske behov, som forretningen har, og dermed ikke understøtte den beslutningsproces, som det i virkeligheden er tiltænkt til, eller I ikke lever op til lovgivningsmæssige krav. Så det er nogle af de udfordringer, man står med lige i øjeblikket. Det vi ser, det er, at omkostningerne stiger til vores storage, når vi har større datamængder. I ser ikke nødvendigvis, at performance bliver påvirket så meget af det, fordi I har værktøjer i det til at optimere performance, for eksempel aggregater og tilsvarende. Men da vi kræver storage også, så er det i virkeligheden medforstærkende til omkostningerne. Og det kræver en hel del menneskelig involvering for at få ind og analysere, hvad det er for nogle data, som i virkeligheden giver os problemer, og dermed er vi ikke i stand til måske at leve op til vores service agreements, når vi bruger mange kræfter på at gøre det. Det vil også sige, at vi bruger mange kræfter på at vedligeholde et system i stedet for at udvikle det. Og det fører jo til, at vi ofte ender med at få utilfredse brugere. Vi har et lille problem omkring i lås. Der er som rent begrænset tid, vi må være på kildesystemet for at trække data ud. Det øger selvfølgelig alle vores omkostninger i forbindelse med vores vedligehold, og i virkeligheden så blokerer det, for at vi kan udnytte vores investeringer i ny teknologi, som for eksempel en accelerator eller en Databox. Hvorfor så ikke bare putte ekstra harddisk i? For først og fremmest så vokser dataene så hurtigt i øjeblikket, så vores pris-performance ratio den er ikke specielt god omkring det her. Og det andet det er hastighed, er ekstremt vigtigt.
Og hvis man begynder at bevæge sig væk fra traditionelt harddisk over for eksempel solid state disk, ja, så vil man se, at prisen faktisk er rimelig stor for at komme over på den teknologi. Det andet er, at vi har brug for, når vi snakker om det produktive miljø, at være i stand til både at have en BO og en backup-strategi, og flere data vi har, jo sværere bliver det. Det man yderligere skal være opmærksom på, det er undersøgelser fra Gartner viser, at der er en faktor 5-10 på de omkostninger, vi har på storage, på vedligehold, etc. Og dermed bliver storage en væsentlig omkostning, som man ikke skal underkende. I gennemsnitstal siger ca. $150,000 per terabyte, det koster, når vi tager denne her faktor ind i. Når vi har masser af data liggende i vores system, så udover selvfølgelig, at det giver os performanceproblemer, så giver det altså også nogle andre ting. Det giver problemer omkring loads. Hele aktiveringskørslen, for eksempel hvor en DSO-lade, tager væsentligt længere tid, når vi snakker om store tabeller. Når vi begynder at optimere ved hjælp af aggregater, så har vi performance issues omkring change run, rollouts osv. til disse aggregater. Og endelig så tager backup længere tid, og dermed også recovery i længere tid. Og i hele taget bliver vores vindue til at håndtere vores load. Det bliver større og større, og det er faktisk den modsatte vej, vi har lyst til, at det skulle gå. Hvis man kigger på det sådan noget over tid, for det startede med det dobbelte oprindelige, der var alle de data, jeg havde, det var de data, som I gerne rapporterer på. Men over tid, så sker der den, at flere og flere data bliver data, vi ikke rapporterer på daglig basis, men en gang imellem rapporterer på. Og mængden af data, som er virkelig aktiv, bliver mindre og mindre, rent procentvis. Og hvis man kigger på bevægelsessystemet, så vil mange af de data, I har, I vil ikke direkte til godt som har aktioneret en masse ting, således at de ligger i disse lag for at håndtere det, men de ligger stadigvæk online. Så budet fra SAP vedrørende det her, det er at indføre en Information Lifecycle Management strategi for at definere, hvorfor nogle data bruger vi ofte, hvorfor nogle data bruger vi ikke så ofte, og hvorfor nogle data bruger vi stort set aldrig. Og så for at definere, hvilke data der skal ligge online, hvad der skal ligge nearline, og hvad der skal ligge offline. For det kan nemlig sikre os, at vi får en god relationel database, eller vi får en god case på Sapana. Det omkring Sapana er enormt vigtigt, fordi der betaler man per gigabyte licensmæssigt, og jo flere gigabyte jeg har online, jo billigere vil jeres Sapana case blive. Men på den anden side vil vi gerne også holde alle data, så de er tilgængelige og brugbare. Det vil sige, at jeg har faktisk ikke lyst til at lave offline arkivering, hvis vi kan undgå det, da vi skal stække dem igen. Ved at bruge nearline arkivering har vi noget mulighed for at tilgå data via vores pladedesigner og stadigvæk umiddelbart kunne se vores rapporter, de data, som ligger i de rester også. Og dermed er vi i stand til at tilfredsstille de analytiske behov, som der er i forretningen inden for et rimelig kontrolleret budget. Og hvis man kigger igen på HANA-casen, og det der er vigtigt omkring HANA, det er, at hvis I har 1 terabyte data i dag, så har I måske 1,2 næste år, 1,4 året efter. Og det vil sige, at jeres behov for HANA-licenser vil vokse, hvis I ikke går ind og arkiverer data, og den for eksempel kun har, lad os sige, 3 års data liggende online. Performance omkring rapportering på nearline storage er selvfølgelig langsommere, end hvis det er online data. Man snakker om en faktor 1-4, 1-5 i performance. Men man er dog stand til at stadigvæk opnå de service agreements, som man er indgået. Det der sker, når man kører en carry imod et online og nearline, altså vil den spille carry 2 forskellige forespørgsler, samle resultatet bagefter, og disse forespørgsler de kører selvfølgelig parallelt, og dermed ikke umiddelbart kunne se den store forskel i performance. Så bud på det her, det er funktionalitet fra SAP, som hedder SAP Nearline. Det er introduceret første gang i version 7.0, og så er der kommet yderligere funktionalitet til op til nu i version 7.3, og indeholder en komplet løsning for, hvorledes vi håndterer alle vores rapporterbare objekter. Så hvad er SAP Nearline? SAP Nearline det er kort beskrevet på denne her site. Det er en del af vores Information Lifecycle Management. Det er et system, som sikrer, at før vi sletter dataene fra vores online system, at vi faktisk har den liggende offline og vi er stand til at læse den. Det er et system, der i høj grad komprimerer data, og vi skal komme tilbage til senere, hvordan det komprimering foregår. Og også lidt om, hvorfor der er en forskel på komprimeringsfaktoren på Nearline og på HANA. Det er et produkt fra en tredjepartsleverandør, som kører på en separat server. Det baserer sig på
De arkiveringsprincipper, som SAP i forvejen bruger, så den der vil kende transaktionskoden SARA, det er stadigvæk de principper, der ligger, men der ligger en customisering ovenpå, som passer til vores BW-system. Ikke mindst væsentligt hernede, det er, at data, der ligger i Nearline Storage, er stadigvæk en del af en rapporteringsmiljø, i det queryen kan læse både online data og Nearline data. De objekter, som vi kan arkivere i vores Nearline Storage, det er infokuben, og det er datastore-objekter. Det vil sige, det er ikke stamdata, men det er vores transaktionsdata, vi kan arkivere. Og det sker ofte på basis af et tidsvindue, således som vi siger for eksempel på en infokube, at den skal indeholde lad os sige, 3 års data, og så en gang om måneden i en proceskæde, så vil man så ligge og trække dataen ud af online-systemet og ligge på sit Nearline. Og det vil ske ganske automatisk via proceskæder. Andre objekter kan have anden livstid på 5 år eller 1 år, afhængig af ens information lifecycle management strategi. Og det gør selvfølgelig alt sammen det her, at vi beholder vores data, så vi kan analysere på dem, lave data mining på dem, og hvad vi gerne vil have. Alle metadata bliver listet inde i BW. Og det vil sige, at ændringer til metadata påvirker selvfølgelig også de arkiverede data. Og alt det her sættes op ved hjælp af proceskæder og proceskædefunktionalitet, som vi kender. Det vil sige, at der også overvåges inden for proceskæder. Det vil også sige, at hvis vi bruger tredjepartsprodukt til at overvåge proceskæder, så vil det automatisk fremgå af det også, som der står her. Systemet har et indeks inde i sig, som siger, at vi har et indeks inde i sig, som siger, hvorfor nogle data er online, og hvorfor nogle er nearline. Således at den ved, når der kommer en forespørgsel, om vi skal sende SQL-staten imod online data eller imod nearline data. Systemet optager på samme måde som mod online data en masse statistik oplysninger, som gør, at vi bliver i stand til at kunne gå ind og monitorere på, hvorfor nogle data kommer hvorfra. Det er således, at de tabeller, som der bliver genereret, får et logisk view inde i et W. Det er bare deres tabelnavn, og så er det et dollartegn, og så er det et ing, og så kan man umiddelbart følge den. Og alt det her gør selvfølgelig, at vi er i stand til at reducere vores storage-omkostninger, og også alle vores omkostninger med andre systemressourcer, relateret til performance optimering og storage. Arkitekturmæssigt ser det således ud, at SAP har lavet det, de kalder et Nearline Storage Interface, som er en del af BW og en del af det BW, vi har fra version 7.0. Det ligger side om side med vores Archiving Development Kit, som nogle af jer kender på andre systemer, og I kan sikkert få den transaktionelle transaktionskode SARA herovre. Det man så gør, det er, at man tager en tredjepartsleverandør, som er certificeret. Der findes 4 forskellige certificerede løsninger, og så bruger man den som lagringsmedie. Se på den slags slugbruger heroppe, der vil det ligne en normal database. Så om vi læser det fra en online database, eller om vi læser det over fra en Nearline Storage, det gør ingen forskel som sådan. Hvis jeg havde brugt Archive Development Kit, så havde dataene været offline, og I skulle stage dem for at få dem i systemet. Som I kan se på nærmest start, synsvinklen, så er det proceskæder, vi bruger. Vi vil også kunne bruge den her, men som problem er den, vi må nok typisk bruge proceskæder, og det vil sige, at der behøves faktisk ikke kende den dybeliggende funktionalitet vedrørende selve arkiveringskilden, men det kan sættes op på samme måde, som I er vant til i jeres procedure. Den funktionalitet, som I så får i forbindelse med SAP Nearline, er den, der er vist her. I får et nyt objekt, som hedder en Data Archiving Process, som er et objekt, der definerer, hvad er det for noget, vi partitionerer på. Det vil sige, for eksempel, vi partitionerer måske på tid, så vi kan gå ind og sige, vi vil data liggende der 3 år gammel. Det kan også være andre objekter, som ligger i infokuben, som for eksempel firmakoden, som partitionerer i firmakoden. Og fordelen ved at definere disse partitioneringer, det er, at man kan lave parallelle arkiveringskørsler, og man kan også vælge forskellige ILM-strategier for forskellige firmakoder, fabrikker eller hvad det nu er for et objekt. Selve skeduleringen af ens Data Archiving Process foregår så inde i vores proceskæde. Så det er et nyt objekt, der dukker op i forbindelse med definitionen af load-proceduren. Så der går ind og definerer, hvornår det her skal køre, altså efter hvilken afhængighed, hvor meget parallelitet I vil have, og hvad der skal ske efterfølgende. Fordi det kan være, for eksempel, hvis I kører med en DDA, at I skal regenerere DDA-indekset, når I er færdige med at arkivere. Og så endelig, når vi kører det her, så kører selve kørslen inden for proceskæden, og monitoreringen foregår også inden for proceskæden.
Hvis I bliver vist over, så kan man så også trække data tilbage fra nearline storage til online storage, så ligger der også mulighed for at loade den i hjælp af en normal data transfer process. Og som der står i bunden her, så er det standardfunktionalitet, vi har, det vil sige, det er en query stadigvæk, der tilgår vores nearline storage, og det er en DTD, der tilgår vores nearline storage. Så set fra en bevægelsessynsvinkel er der ikke nogen forskel på, om det er nearline eller om det er online. Som sagt, det var SAP-funktionalitet udviklet af SAP. De har ikke udviklet noget database-system til det nedenunder, og der findes forskellige leverandører. Det eksempel, jeg vil nævne, det er Informatica's ILM, Nearline for SAP-W, og vores stand til det er fordi, det baserer sig på et filsystem og ikke en database. Og hvis man gerne vil gå handlevejen, så er det måske meget fornuftigt at undgå databaser. Dette produkt er faktisk bygget på præcis samme måde som HANA, det vil sige, at det er helt struktur, det er kolonneorienteret, det er komprimeret. Så hvad er det sådan? Jo, I kan se her et eksempel på, hvor vi har det hængende sammen i DA. Det er en boks, der står ved siden af på linjen med vores relationelle database eller vores DA. Og dermed kan vi begynde at differentiere, hvorfor nogle data skal ligge hvor. Og selvfølgelig de data, som I ikke tilgår særligt ofte, bør I ligge i jeres nearline storage, men slutbrugen vil stadig kunne se dem. Og så bør I bruge acceleratorer, data, som I ofte tilgår. Men igen, en ILM-strategi går ud på at definere for de enkelte datatyper, hvilken periode skal have liggende i en accelerator, i en database, nearline og eventuelt offline. Det samme gælder for HANA, hvis man tager den. Der skifter man selve databasen ud med HANA. Men inden I gør det, er det en god idé, I har en ILM-strategi, som måske har ikke taget 60% af jeres data, og har kun nearline i stedet for. Og så har I kun 40% liggende til HANA, og dermed får I en bedre business case vedrørende HANA. Selve interfacet ser sådan ud. Det vil sige, at inde i BV har vi data liggende i disse objekter herovre. Det vi trækker over i vores nearline storage, det er infokube og det er data store objekter. Og fordelen ved Informatica's produkt, det er, at der er stadig en hurtig tilgang til data. Fordi dataene bliver spredt ud over et antal parallelle filer, som gør, at vi er i stand til at kunne køre parallelt ud i vores queries. Der sker også det, når vi gemmer data, fordi vi har et batch-kørsel, der trækker data, så vi er i stand til at sortere dem, inden vi komprimerer dem. Og det betyder faktisk, at vi får et meget lille fodertryk på vores nearline server. Vi snakker om en faktor ca. 90% i en reduktion af datamængden størrelsen. Og så kræver det ingen stort set administration. Al administration foregår inden for BW på samme måde som I normalt kender. Så herover har vi nu vores nearline storage, og vi kan trække data ud fra alle vores lag. Og for dem der bruger lærer til scalable architecture, og for eksempel har et corporate memory lag, der er jo ingen grund til, at corporate memory skal ligge online overhovedet. Det kan lige så godt ligge nearline konstant, så det kun skal bruges til at reloade data, hvis de har brug for det. Så alle lag i jeres lærer scalable architecture kan understøttes af nearline storage. Der ligger også et lookup API. Det er ret væsentligt. Det er, at vi har brug for i forbindelse med noget staging, at slå op på nogle historiske data, som ligger i nearline, så kan det gøres ved hjælp af et API, som stadigvæk har adgang til data i sin staging-proces. Set fra slutbrugerens synsvinkel, der er ikke nogen forskel. Det er stadigvæk vores tekst, vi bruger, eller andre certificerede BW frontend. Eneste krav det er, at vi bruger BI Consumer Service til at tilgå vores data. Det er så brugerprocessoren, der afgør, hvor skal den så læse dataene hen. Skal den læse data online, eller skal den læse data nearline, eller skal den læse begge steder. Så det er transparent igen fra slutbrugeren, i og med at query-designer er designet således, at den er i stand til at slå op begge steder. Systemet komprimerer data, og det vil sige, at det ender med faktisk at blive, hvad der minder mere eller mindre om et big data indeks herovre, som siger, at det er transaktion nummer 1, 2, 3, 4, som består af følgende værdier, der bliver vist her. Og det svarer sig til, hvad vi har stående heroppe. Og det den så laver, det er, at den laver en oversættelse, så hvor den siger London, det er 1, New York, det er 2, etc. Og dermed markerer i vores tabel her, at 1, 2, 3, som er vores bygger i det her tilfælde, og vores transaktioner nedad, hvad er det så for en værdi, der er. Og det er det, den gemmer i sin komprimering. De her, som man kan se, det er binært, og det vil sige, at det er ret nemt at kende, og det er ret nemt at håndtere.
Årsagen til, at vi kan det på denne her måde, det er, at vi har adgang til alle data i en batchkørsel, og vi er i stand til at sortere dem og behandle det. Modsat for eksempel Hanne, hvor rekordene de bliver skrevet ned, når man loader dem en af gangen, så det er en masse håndtering i forbindelse med vores arkivering til Nearline Storage. Nu har jeg måske nok ikke hørt så meget om Informatica Nearline Storage, og det hænger lidt sammen med, at det er faktisk et nyt produkt i Informaticas portefølje vedrørende Information Lifecycle Management. Informatica har længe været på ILM-markedet. Men for jer, der kender BW, I vil vide, at BW er ikke et helt normalt system, hvad angår CDL-strukturer. Så det at aktivere i en infokube eller data store, det er ikke det samme som at aktivere i en normal CDL. Så derfor har Informatica valgt at købe et produkt ud i byen, og de har valgt at købe det første firma, der hedder Sang Technology. Sang Technology er i det førende firma inden for Nearline Storage og en memory teknologi. Sang Technology de fortsætter så som en memory teknologi firma, og så fraskilt nu Nearline til Informatica. Firmaet eksisteret siden 1982. Det var det første certificerede sig Nearline produkt, og det baserer sig som sagt på et rent filsystem. Det vil sige, at administrationsdelen er ret lille sammenlignet med, hvis det var nogle tilsvarende produkter, der baserer sig på forskellige database-teknologi. Et eksempel fra det virkelige liv, det er den australske post, som har brugt det i forbindelse med BW, og der har jeg nogle tal, som jeg gerne vil dele med jer, så I kan se, hvilken effekt det her har. Fordi det her, det er nogle af de kunder, som der er, og nogle af dem bruger Informatica, det gør den australske post for eksempel, det gør Procter & Gamble, det gør Siemens, det gør British Petroleum, etc. Men den jeg vil fokusere på, det er Australian Post. Australian Post har ret store datamængder. Da de begyndte på det her for lidt over et år siden, der forudså de, at de ville havne på omkring 50 terabyte i deres produktive system. Så selvfølgelig indeholder både SAP og ikke SAP data. De har lavet en løsning, som var inden for event management, som bare for et år var vokset til 2 terabyte. De har over 600 millioner rækker til rapportering på HR. Det ser på 5 års basis, som I kan se. 1 milliard records forudser det, der vil ske i forbindelse med et andet projekt, de skal køre op omkring meeting. Så de har ret mange store datamængder, og en case for eksempel omkring DA, Hanne i næsten blive umulig i de her sammenhæng på grund af de store datamængder. De valgte at bruge SAP Nearline, og i forbindelse med SAP Nearline og Informaticas produkt, så opnåede de så følgende ved det. En infogruppe for eksempel med 70 millioner records, det er gennem på databasen med en komprimeringsfaktor på 98,46. Sammen med en DSO på 60 millioner rækker, en komprimeringsfaktor på sommer her. Og I kan se, at i det her tilfælde giver der efterladt 25 millioner rækker, og det er en efterladt fil, der er forskel mellem det tal og det tal. Så det vil sige, at datamængden, der bliver tilbage online, er reduceret væsentligt. For eksempel her i en faktor 1-6, og igen, hvis vi tænker på business cases vedrørende Hanna, så gør det lige pludselig meget mere effektivt at kigge på. Nu skal vi optimere fra DSO. Det er hele besagt over svarende til en corporate memory til det. Og vores infokode med navigationsattributterne. Igen en komprimeringsfaktor af den her størrelse. Og en infokode med 104 millioner rækker. Der tog vi 66 millioner af dem ud, og en komprimeringsfaktor på næsten 98. Hvis man prøver at kigge på det her, og så fremskrive det, hvordan det kommer til at se ud for den australske post, så er vi ser hernede i den røde farve, det er det, der ligger online. Og det vil selvfølgelig stadig stige, fordi man tager flere og flere løsninger i brug. Hvis man ikke havde brugt Nearline, så var det her omkring det gule område, man ville komme til at ligge omkring 30 terabyte i det her tilfælde, voksen til 50, hvad det forudset. Men voksen til 30 i udgangen eller midten af 2015. Og igen, hvis I husker på, at Hanne bliver prissat efter gigabyte, så kan I se, at det her gap her, det slipper de for at betale for i forbindelse med den her case. Det de skal betale for i de her til størrelse hernede. Og det vil sige, at det her er en besparelse af det. Den, der ligger dernede, det er vores Nearline for os, og grund til, at den er så tynd, det er på grund af komprimeringsfaktoren. Så de data, der ligger i gule området, er komprimeret ned til at ikke fylde mere end det, der ligger i det der område. Det var sådan set de 25 minutter omkring Information Lifecycle Management og SAP Nearline.
Jeg tror nok, det skulle være således, at I var i stand til at kunne gennemføre noget chat på det her, hvis I har brug for at komme i snak med mig. Nu står der noget med at rolle for en kollega her, som sådan. Men hvis I har nogle spørgsmål, så skal I være velkommen til at skrive dem her, og så vil jeg prøve på bedste evne at besvare dem. Jeg går lige frem til den første slide igen. Jeg er også til at træffe på en mailadresse selvfølgelig. I skal være velkommen til at skrive til mig, hvis I har brug for det, eller vil høre mere.